Nej, men så må I sgu da se det, mand. Hør nu efter lige en gang. Jeg er ved at snakke til dig. Altså, vi skal videre. Hvad fanden er det, der sker, mand? Det skal nok gå! Solen skinner. Våd bane. Der er ingen undskyldning for, at jeg kan gå ud og nyde det her. Det lufter fandme af fodbold og tre point igen. Er vi enige? På banen, boys. Kom nu, 2, 3. Vi vil vinde! Yeah, uh-huh. You know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the lips of my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Black strike. Vi fører altså 2-0, så nu vi skal være lidt mere i kontrol i vores etablerede forsvarsspil. Nu går vi bare ud og skræller vi æder med dem igennem i de der dueller. Og så bare snak med dem, trash talk til dem, ikke? De ligger sådan lige nu. De synes ikke, det er fedt lige nu. Vel? Så kunne ellers få det der mentale overskud, at det er os, der styrer det. Det er en helt hjernedød takling, det der. Satan er det, der foregår. Han træder bare hen over bolden. Jeg siger. Nej, men det må du sige det til ham. Han står sgu da lige ved siden af, mand. Vi kan ikke dømme på opfordring. Nej, det er nej, men det går så langsomt. Han går bare hen over sådan her. Nej, men så må I sgu da se det, mand. Hør nu efter lige en gang. Jeg er ved at snakke til dig. Vi gør fandme ikke noget med vilje. Er vi enige? Ja, I gør ikke noget med vilje. Det gør jeg heller ikke. Men jeg mener bare, at den er så tydelig. Vi ser det ikke. Nej, det kan jeg så forstå. Vi blev enige om her, da oprykningsspillet det startede, at vi skulle bare vinde alle 11, så skulle vi nok rykke op. Det er kraftedeme stærkt, drenge. Og bliver vi ved med det, så kan det blive rigtig sjovt. Jeg ville ikke vide, hvad jeg skulle gøre, hvis vi rykkede op helt ærligt. Det ville jeg ikke. Du er tvunget til at indføre kontraktsfodbold, hvis du kommer i første division. Ikke? Så skulle vi til at finde ud af det. Vi skal have lys på banen, der skal sikkert laves alt muligt tilskuerforhold, sikkerhed, tv, altså 100 ting, som vi skal have klar, før vi kan det. Altså, det vil jeg hellere have et års tid eller to til at gøre, end jeg vil skulle bruge en sommerferie på det. Kigger vi i første division, jamen, så er der nu trapper Roskilde ned, ikke? Men jo ellers nogle voldsomme budgetter, de ligger og opererer med. Det koster mellem 1 og 2 millioner kroner at drive et fodboldhold i anden division, og det koster mellem 10 og 15 at drive et i første division. Så de penge skulle vi ud og finde på no time. Altså, skal du overleve i første division, jamen, så skal du konkurrere med fuldtids setup. Vi er da udmærket klar over, hvad konsekvensen er ved at rykke op. Så selvfølgelig, hvis vi rykker op, så skal vi også gøre det. Jeg siger bare, at det virkelig, virkelig, virkelig være svært for os. Hvem har lyst til at spille for ingenting, og hvem synes, at fællesspisning og sejrskage er det fedeste i hele verden? Hvis nu der falder et eller andet appelsin ned i turbanen på os, og vi lige pludselig står med en masse penge, vi på en eller anden måde skal bruge sportsligt, så vil vi så vidt muligt bruge de penge kollektivt. Og det starter selvfølgelig med at kunne få, så snart vi ligesom siger, okay, det første vi må gøre er at få sikret os, at de faciliteter, vi stiller til rådighed for spillerne, er så gode, som det nu kan være. Altså, jeg kunne godt tænke mig videre kontraktfodbold, fordi at det vil gøre hverdagen og arbejdet meget lettere. Men jeg synes omvendt også på et niveau som det her, så synes jeg, at alle skal være sådan helt Robin Hood-agtigt, men alle skal have det samme. Aarhus Fremad er for første gang nogensinde i Superligaen. Med kun 10 mand blev det svært for Fremad, men Søren Hermansen viser, at han har næse for chancerne. Fremad får 1-1 og det ene point, og ligger nu over nedrykningsstregen. Vi er suset igennem Jyllandsserien, og så var vi så i Danmarksserien
året efter, hvor vi så, lige skulle trække vejret, inden vi tog en oprykning til. Altså, det er sgu ikke noget, vi gik og tænkte over, at nu rykkede vi op, og nu gør vi nok næste år. Men altså, det var fint. Det synes jeg, det er bestemt. Jeg som person havde ikke voldsomme ambitioner om, at jeg skulle spille professionel fodbold, da jeg kom til klubben. Men det var bare sådan, det blev, fordi vi lige så stille nærmede os den øverste liga. Vi var altid glade, når vi rykkede op, men vi var også lige så klar til at sige, okay, nu har vi fået billet til en endnu større udfordring. Hvordan løser vi den? Vi vidste nok i virkeligheden ikke, hvor gode vi var. Aarhus Fremad, Østjyllands tredje højst rangerende fodboldklub, har i dag chancen for at avancere til landets næstfornemste række, nemlig første division. På 12 år har Aarhus Fremad i de stribe trøjer sikret sig 8 oprykninger. Det er historien om Serie 5-klubben, der nu er på vej mod første division. Men kravet er mindst uafgjort i dag mod Horsens. Efter en halv time sker følgende. Søren Hermansen lynhurtigt. Ind over til Gregers Ulrik. 1-0 til Aarhus Fremad. Planen var jo egentlig bare, at vi skulle have det sjovt, og vi skulle spille, men det var bare ikke sådan, det gik. Jo, det gik. Vi havde det sjovt, men vi blev bare ved med at rykke opad. Ballongerne symboliserer Aarhus Fremads himmelstorm fra en Serie 5-klub i 1984 til første division i dag. Hvor langt væk ligger Superligaen for Fremad? Den ligger, det ved jeg ikke, den ligger vel et par år ude i fremtiden. Måske ligger den om hjørnet for nogen hold. Vi ved det ikke endnu. Jeg tror, vi vil være tilfreds med at få en god placering midt i rækken. Nu er det fandme alvor. Og så lidt af det der hygge og lidt sociale, det må vi lige skære lidt ned på her på den næste 10 her. Hold op. Det ender sgu da med, at vi rykker op her. Og jeg vidste ikke rigtig lige, hvad jeg skulle mene om det, fordi jeg synes, det havde været hårdt i første division. Og jeg var jo godt klar over, at det bliver da ikke mindre hårdt at komme op i Superligaen. Gik arbejdskammerater og folk, man snakkede med, naboer og sådan noget. Når jeg gik og fortalte dem, vi kan sgu rykke op med Svendborg den dag, så der, ikke? Ah, hold nu op, altså nu. Så er jeg altså heller ikke bedre end sådan noget, ikke? Når jeg tænker tilbage, så er der to kampe, jeg kan huske. Den ene kamp, det var vores oprykningskamp nede i Svendborg. Og så skulle vi til Høje Bøge Stadion. Og hvis vi vandt dernede, så var vi rykket op. Jeg tror aldrig, jeg har været så nervøs før en kamp. Og jeg kan huske, jeg sagde til min svigerdatter og sønnen, at I godt gå ud og kigge der. Jeg kunne ikke holde ud at se det. Så jeg gik med barnevognen ned i deres gange der under det der stadion og stirrede sådan lige ud en gang imellem. Aarhus Fremads nummer 7, Thomas Nielsen, kaster efter 5 minutter bolden direkte i mål. 1-0 til aarhusianerne på indkast. 2 minutter senere får Aarhus Fremad tilkendt et straffespark. Henrik Jespersen skal sparke. Nul til Aarhus Fremad, der er spillet 7 minutter af kampen. Svendborg fik pludselig mere spil, overtog initiativet, og 5 minutter før pausen sker dette. Svendborgs Michael Hansen får reduceret til 1-2. De mange tusind fynske tilskuere fik pludselig troen tilbage. Men første divisions absolute topscorer Søren Hermansen ville det anderledes. Her finder han Gregers Ulrik. 3-1 til Aarhus Fremad. Jeg er selv nede fra Svendborg, har selv spillet i klubben som barn. Havde al min familie og venner på tribunerne. Jeg var uhyggelig nervøs. Men så hjalp det jo rigtig godt, at svendborgenserne de faktisk var endnu mere nervøse end os. Her er det så endeligt. Aarhus Fremad er dagen før klubbens 100-års fødselsdag for første gang nogensinde i Superligaen. Det er utroligt, vores målsætning før sæsonen var bare at blive i rækken, ikke? Så det er helt utroligt, vi rykker op igen. Nu er vi gået direkte gennem alle divisionerne i Superligaen. Halvhårdt arbejde. Det er helt stensikkert. Det er meget hårdt. Så, og jeg synes, det er meget hårdt lige i øjeblikket. Så det er hende her på skriften. Jeg tænkte, kan Jan klare det her? Altså, og det var den første tanke, jeg havde. Jeg var ikke glad. Jeg tænkte, han får sgu da et hjerteanfald, hvis der bliver mere lagt på ham. Kom så, goddag. Lad os nu drømme videre, mand, og så når vi er færdige med den her kamp, så er der kun 5 point op til den plads, ikke? Er vi enige? Ja. Er vi enige? Ja. 1, 2, 3. Vi er enige!
lang kamp, det her. Ryk, ryk! Hvad så, mand? Hey! Der må kun den ene vej, eller hvad? Kom da i gang! Hæft det, ringen kommer bagfra. Rammer ikke bolden, mand. Hvad er det, der foregår? Hvem fanden skal være på feltkanten? Der skal I kraftedeme være, mand. Det er gratis mål. Ikke? Så der ligger du der nu, knæks. Og så ligger du og dirker dem rundt i hjørnerne, når den kommer ud til dig. Er noget, I vil tilføje til de her ting? Christian, hvad tænker du? Du ser eddike sur ud. Ja, det er jeg faktisk også. Ja. Det er jeg faktisk også, ja. Altså, jeg må sige, at vi ligner kraftigt med nogen, der er ved at skide i bukserne. Altså, helt seriøst, vi er slet ikke kommet ud i første halvleg. Er vi klar over, at vi kan spille os med i det her spil for alvor, hvis vi vinder den her kamp? Altså, vi er der overhovedet ikke. Hvor fanden er vi ikke det, drenge, mand? Det er kraftedeme op i hovederne, det her. Det er først 20 minutter, vi kan hverken positionere os eller spille aflevering i 2 meter. Hvad fanden er det, der sker, mand? Vi træner indlæg hele dagen i går. Hvor mange har vi haft? 0! Det er så ubarmhjertigt, det her. Men de første 20 er skyldige, at vi ikke vinder den her kamp eller får point. Ej, det er jo en kæmpe mavepuster lige nu. Altså, vi er 11 point fra en oprykningsplads, og ligger sådan lidt i et limbo af ingenting, faktisk. I kan godt være jeres indsats bekendt. Jeg ved godt, det er noget pis at stå og sige, når man har tabt. Men det kan I. Vi har en skade på en af de venstre benede stopper, og en, der er til bryllup, og så har vi en, der kun har trænet 2 gange i ugen. Og det, når vi træner 4 gange, så er det svært at belønne. Altså, så skal vi tage dem, der er her, og være tro mod vores træningskultur og belønne det. Og det kan man også sige, at det er naivt, eller vi ikke gerne vinde. Jo, men på den lange bane, der slår kultur og miljø, altså kortsigtede resultater. Jeg tror, det er noget af det tætteste, man kommer på at være det sureste, eller hvad skal man sige, jeg har været hele mit liv. Jeg følte lidt, at folk de var benovet over, at vi skulle møde Kolding, hvor jeg selv udelukkende tænkte på, prøv at høre her, hvis vi vinder i dag, så er vi selv med i det der skide oprykningsspil. Da vi kom ind, der var jeg var ved at eksplodere, tror jeg godt, man kan sige. Fodbold, det betyder meget for mig. Det kan sgu godt være, at det er for sjov, vi er her, og at vi ikke får noget for det, og det ikke er vores levebrød, men det betyder meget jo. En af de tilbud der, det har været sådan rigtig, rigtig, rigtig godt økonomisk, så da jeg ligesom fandt ud af, at det var egentlig skide ligegyldigt, hvor mange nuller, det er ikke fordi det er milliarder vel, eller millioner for den sags skyld, men det var rigtig mange penge, da jeg egentlig fandt ud af, at det var ligegyldigt, så blev jeg sgu sådan, nå jamen altså, så er det jo det her, jeg skal, så er det jo det. Det er jo det, der drejer sig om, at man har det godt. Jeg nyder min studietid, og jeg nyder at komme herop og være sammen med drengene, det er mega fedt. Det gør jeg. Og det er jo selvfølgelig ikke ens betydning, at man ikke kunne have det godt og løbe rundt i Norge og sådan noget. Men lige nu der sætter jeg bare pris på det her. This could not go. Altså, vi skal videre. Og det kan ikke. Det, vi kan ikke nøjes med at sige, at det skal nok gå det hele. Vi skal flytte os. Så